Hallo? Ja, det er hos... hos mig. Ja, hvad fanden er det nu, jeg hedder? Olsen? Ja, det er sgu rigtigt, ja. Hvad... Er det dig, Emma? Ja, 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 jeg lå lige og... Jeg mener, jeg sad lige og spekulerede på, om jeg skulle smutte over og dynke drøvel. Ja, hvad? Skal jeg bare holde mig væk? Ja, hvad fanden har jeg nu gjort? Det kan du da ikke byde en stamgæst. Nå. Nå. Nå for fanden. Jo, forstår du da. Det kommer så af, ikke? Der sidder jeg spillet med heroppe i en krog, som har irriteret mig længe, ikke? Så får jeg jo fat i en klud. Men da jeg så jogger op på skamlen, så skrider møget under mig, ja. Så nu ligger jeg her med brækket ben, du har kædet mig. Ja, der står også røget på ribben. Ja. Om det går ondt? Ja, vil du høre, hvor ondt det gør? Så hør godt efter. Nej, det kunne jeg sgu godt høre. Ja, det lød fandme ikke godt. Nej. Nej, hun er ikke hjemme lige i øjeblikket. Ah, det var ærgerligt. Jeg havde ellers tænkt mig at overlade hende nøglen til rottehullet, mens jeg er væk. Ja, gud skal jeg væk. Jeg har lige ringet efter en kranvogn. Hvad? Hvor længe det var? Ja, det ved jeg sgu ikke. 3-4 uger. Jeg har aldrig prøvet at brække benet før, men en gang skal jeg jo være den første, ikke? Om jeg har tænkt at lukke. Ja. Ja, hvem tror du, jeg skulle passe rottehullet for mig? Hvad? Dig? Nej. Jeg kan ikke se vittigheder. Jeg kan ikke tåle at grine. Nu kommer undsætningen. Du farvel, du gamle. Hils din kone. Hun var et usædvanligt venlig og hjælpsom menneske. Så er det godt, Maja. Det er trods alt ikke nogen begravelse. Selvom det er slemt nok. Hvis min gamle mor havde levet i dag, så tror jeg, at mor og Emma ville have forstået hinanden. Hold så kæft, Maja! Du kan ikke gøre for, at du ikke ejer følelser i livet. Men jeg tilgiver dig, Olsen. Ja, hør nu, Maja! Det er sgu da også et hårdt slag for mig. Men lad os nu ikke skænde som det, som du. Skal vi to gamle drenge ikke lige gå og tage en lille trøstebajer hos Emma? Jeg har jo sagt, at I ikke må komme med chokolade til mig. Det er jo ikke lige for en slanke kost, vel? Nej, det smager alt for godt, det skidt. Nå, men du er ved at fortælle noget. Hvordan har lille Maja det? Han ser mindst 10 år ældre ud. Det har han altid gjort. Jamen, du skulle se ham nu. Midt i han går og fejrer fortov, så stopper han pludselig op og står og stirrer frem på os i flere minutter. Det har han også altid gjort. Man kan slet ikke tage sig sammen. Ind i gården får alting lov til at ligge og flyde. Ej, det har det altid gjort. Til gengæld er han begyndt at feje foran rottehullet. Så kan jeg godt se, der må være noget galt med ham. Stakkels lille Maja. Nej. Men Clausen, han tager det vel ikke så tungt. Han kom ikke så tit i rottehullet. Nå, men alligevel fabler han om, hvor hyggeligt det var at kunne stikke lige over gaden, hvis trangen kommer op i en. Ej, der kan man bare se, hvad? Og din egen mand. Jeg er bekymret for Olsen. Jeg er bange for, at han er ved at holde op med at drikke. Du er alt for barmende. Hvorfor tror du det? Jo, det skal du høre. For eksempel i går aftes, så sætter jeg en øl foran ham til aftensmand, som jeg plejer. Så ser han så underligt på mig og siger, du har vel ikke en hvidøl? En hvidøl, siger jeg så. Ja, en hvidøl, svarer han. Jeg prøver at tage det ganske roligt. Jeg siger sådan halvt i sjov. Vi er ikke hvidøl, men du kan få et glas kernemælk. Og Gud hjælp mig, om han ikke siger ja tak. Drak han det også? Han levnede ikke en dråbe. Og senere på aften, så kan du lige tro. Ja, nu skal du høre. Ved du hvad så? Nu fik du ingen øl til maden. Så kunne du ikke drikke en sammen med mig? Nej. Ellers tak du. Jeg skal bare have en... en kop te eller sådan noget.
Han er flink og høflig overfor mig. Bevares, det er slet ikke det. Der er ligesom ikke rigtig noget, der interesserer ham mere. Han er slet ikke sig selv, sådan som jeg kan lide ham. Altså, så det skal nu nok gå, du. Vil du ikke have en lille lade, hva'? Hvad med sådan en der? Det er likør, Grand Marnier. Nej, det kan jeg ikke lide. Jeg vil hellere have nougat. Bare jeg dog havde ladet de spindelvæv hænge. Det hænger der forresten endnu. Så ingen regelighed. Maja begyndte at feje. Olsen holdt op med at drikke. Og jeg skulle heller ikke videre begejstret for at skulle holde lukket i 6 uger eller mere. Bare man dog kunne... Hør du, hvad hvis du fik nøglen? Så kunne du passe rottehullet så længe. Det kan du sagtens klare, du. Altså, ved du hvad, priserne står på tavlen, glassene står under disken. Ja, og så vil vi alle sammen få fred i vores små sjæle. Hvad siger du så? Jo, det var måske en løsning, men må jeg kan overkomme det. Man skal jo være der hele tiden og sådan. Ja, så skulle man jo næsten få en til at... Hvis jeg nu spurgte fru Clausen, om hun ville være med. Det er glimrende, det er glimrende. Det. Hun trænger ganske givet til at komme lidt væk fra varanen og alle slangerne. Nej, hvor er det en mægtig idé. Du, den må vi næsten fejre med en lille lade, hva? Det er forfærdeligt. Du, hver gang jeg bliver glad, så bliver jeg så hundesulten, og når jeg bliver ked af det, så trøstespiser jeg. Tag nu en, hva? Nej. Men én ting må jeg love mig. Og hvad er det? I holder gulerødderne væk fra mine spindelvæv. Sig mig, hvad det siger, at... At vi passer butikken til Emma kommer tilbage. Hvad kan vi tjene de herre med? Hvorfor fanden har I ikke fortalt noget? Vi synes, det skulle være en overraskelse. Ja, jeg tror, jeg fanden nok er en tyd. Værsgo. Sid med. Ja, tak. Tak, det er alt, hvad sker. Det, tak. Det er sædvanligt. Det er sædvanligt? Ja, altså. 3 kolde og så en lille snak. Ja, altså 3 kolde, tak. Så gerne. Jamen, Osen, vi plejer da at få en... Undskyld, var der mere? Nej, jeg vil bare bede om en tempereret i stedet for... Man skulle vi se at komme videre. Ja, jeg kan jo heller ikke sidde her hele dagen. Nej, det,
Det hænder jo, der kommer en kunde. Nej, nu skulle vi lige have så hyggeligt. Hvorfor fortæller du ikke en af dine skæg-historie, Rosen? Fortæller den om manden, der kommanderer for Tille hjem fra sin rejse, men så opdager han, at han har klemt sin nøgle op. Ja, hvordan er altså? Du har hørt den, Clausen. Jo, så opdager han, at vinduet til soveværelset står på klem, så han hopper ind, og så ser han. Nej, først så hører han. Ja, så er der afgang, Maja. Jamen, på enkelten, Rosen. Ja, for fanden. Altså, Rosen. Jeg er sgu travlt. Ja, hvorfor vi tager med de flammer? Ja. Tak for besøget. Hallo, frøken. Ja. Sig mig, kan man få lidt at spise her? Nej, vi har kun udskænding. Det var en skam. Jeg er skrubsulten. Jeg har ikke fået en krumme siden i går aftes. Nå, men er der et sted her i nærheden, de kan anbefale mig? Ja, det nærmeste mål ved at følge vognen. Vent lidt. Det kunne være, jeg kunne fikse lidt. Jamen, kan I lige frikadeller med spidskål? Jeg er lige ved at få tårer i øjnene, når bare de taler om det. Jeg er tilbage om 5 minutter. Det skal lige varmes lidt. Clausen har det heller ikke godt af at spise for maden. Et sådan øjeblik, vi har gået ord fat i. Og jeg kan kun sige, at jeg er dybt bevæget. Jeg tør næsten ikke spørge, om en liden dessert var inden for mulighedernes rækkevidde. Det er ikke umuligt. Jeg kunne fremtrylle et stykke blåbærtærte. Hjemmebagt selvfølgelig. Jeg kan forsikre dem, at det bliver i hvert fald ikke sidste gang, jeg kommer her. Jeg er gutter. Man kan altid regne med Børge. Skål! Skål! Ja, tak, frøken. Den klarer vi selv. Nå, gutter. Skal vi overraske vores maver med en lille en til det tredje ben? De er vildt begejstrede. Så var der en, der sagde hilskokken, men så var der en anden, der sagde, du mener mesterkokken. Jeg bliver helt flov. Vi må se øjnene af det her, ved at blive altid spiste. Tror du virkelig? Ja. Jamen, jeg bliver bare så træt af at rende frem og tilbage med alle de gryder og pander. Ja, det er da din egen skyld. Du kunne bare lade være med at lave så god mad. Nu hænger du på den. Men du, vi kunne da lige så godt bruge Emmas lille køkken. Ja. Åh, ja, du siger noget. Så behøver du bare lange maden ud gennem lugen her. Ja, ja. Og så kunne jeg også gøre meget mere ud af det. Åh, det minder mig om, da jeg som ung var i køkkenet hos en ambassadesekretær. Åh, det skulle helst være så fransk alle sammen. Hvad siger du til at lave nogle små franske retter? Åh, jo, du ved, Clausen er meget patriotisk, hvad mad angår. Så har du lejligheden her. Hvad har vi sat en annonce i avisen? Nyåbnet spiserestaurant. Speciale fransk landkøkken. Åh, du kan det. Jeg gør alt for mad ud af det. Nej, hvorfor det er sådan en mesterkok som dig? Det kunne da være skægt. Du er skrubskør. Hvad hedder hakkebøf på fransk? Eller ok. Ok, ok. Her skal du se. Der åbner et nyt spisested på Christianshavn. Speciale fransk landkøkken, står der. Hvad med at mødes i den nye, der åbner i dag? Det var Jørgensen, der gjorde mig opmærksom på den. Han skal også derud. Du må være lige her i nærheden. Thank you.
skal du kontrol. Jamen da. Ja, jeg er ikke helt i konti nu. Det går for langsomt da. Der skal temperament til, så går det dobbelt så hurtigt. Ja. Man skal helst være lidt oppisset over et eller andet. Ja, der er ikke noget, der brænder på. Nej, nej, nej. Det er sådan, det skal være. Ja. Hans berømte madskribent, der sidder over i hjørnet. Han sidder og stikker i maden, og så skriver han noget ned på en lille blok. Ja, lad ham skrive, hvad han vil. Jeg ved, hvad jeg gør. Jeg laver mad, så frygter jeg hverken Gud, konge eller fædreland. Ja. Send du ham bare herud, så skal jeg give ham et lille kursus i. Jeg vil svært blive oppisset. Der er temperament på pigen her. Så skal den nok gå. Du nyder, de er klar. Skynd dig lidt. Hurtigt. Hurtigt. Det bord er reserveret. Det er sgu da ellers vores bord. Jo, nu har vi så mange bestillinger i dag. Lad mig se, hvor kan jeg anbringe jer. Jo, hjørnebord der. Nej, forresten, det går heller ikke. Bare ikke, der havde tænkt på at bestille bord. Bestille bord? Ja. For at købe tre bajer? Jamen, hvis det bare for en kort bemærkning, så værsgo, må I gerne sidde ved hjørnebordet så længe. Ja, værsgo, tag plads. Tag. Meget elskværdigt. Tusind tak. Det kalder jeg en klam modtagelse. Og her har man gået og glædet sig sådan. Vi er jo ikke rigtig klædt på til det her. Skal vi ikke hellere gå, hvad? Nej, nu skal vi netop blive her og stå fast. Eller sidde fast. For at vise dem, at den slags kan man ikke byde stamgæster. Hvem siger egentlig, det er dig, der skal bestemme alting? Hvem der siger det? Ja. Det er der sgu da ingen, der siger. Jo. Hvem? Det var altså mig, der spurgte først. Men skidt med det. Jeg er snart så vant til at blive trådt på. Kom nu med det. Hvem siger, det er mig, der skal bestemme? Det er der sgu da ingen, der siger. Jo, det gør du nemlig selv. Du siger, at vi skal blive siddende, og vi skal vise dem, og vi skal komme i stop og komme herned. Man skulle tro, du er folketingsmand. Okay, hvis du ikke vil blive her, så skrid. Jeg skal sgu ikke holde på dig. Nej, jeg bliver her nemlig også. Jamen, hvad fanden, mand, så er vi jo enige. Nej, for jeg bliver siddende, fordi jeg selv har bestemt, at du bare vil det. Det er en strid om kejserens skæg, ikke? Det... Kejseren? Hvad for en kejser? Ja, en eller anden kejser med skæg. Kan du måske tro, hvad er ham, Heidi Selassie? Ja, altså, I må meget undskylde, gutter, men... Jeg er ikke rigtig med. Nej, jeg heller ikke. Men apropos skæg, har I så set ham, der sidder oppe i tyveknækken? Jeg tror altså, du tager fejl, Clausen. Det er vist ikke Heidi Selassie. Nej, det er det ikke. Men det er en kendt madskribent. Hvad er det, han kalder sig? Monsieur Bourgogne. Ja, lad os hellere få tre til med det samme. Desværre, det kan jeg ikke lade sig gøre. Hvad vil det sige? Bordet er jo reserveret, altså. Ja, vi er sgu ikke så længe om at drikke tre bajere til. Ja, skal vi ikke hellere gå? Hva? Ja, jeg tror også, jeg har bestemt mig for at gå. Ja, I er sgu et par kønne, kammerater. Smil. Hva? Smil. Bare smil. Ja. Hvad er egentlig meningen? Har I ikke set Monsieur Bourgogne sidde over ved vinduet? Jo, vi har set ham. Vi kender udmærket forskel på ham og Halle Selassie. Han skulle jo nødigt skrive noget ufordelagtigt om os i avisen, vel? Hvorfor egentlig ikke? Så kunne hun måske få lov til at være her i fred. Uden at skulle bestille bord i forvejen. I vil da ikke gøre Emma ked af det, vel? Det er jo meget dårligt at sige, at vi godvilligt skal lade os smile ud. Tværtimod, jeg føler jer pænt til døren. Tak for besøget. Det var kun synd, I ikke kunne blive lidt længere. Kom nu rigtig godt hjem og kom snart igen. Desværre vil der jo nok få de første 6 uger. Jo, vi bestiller bord med det samme. Ja, tak. Au revoir, madame. 60 humble servitører. Kom, drenge. Skal vi gå i Che Olsen eller Che Clausen? Men alt i alt må man sige, at betegnelsen fransk landkøkken ikke er helt ved siden af. Det sørger med store ord i hans mund, eller pæn, eller hvad det nu er, der hedder, hva'? Jeg er bange, fordi I ikke er store nok for fru Clausens ører. Ja, så kommer hun til at høre efter med et halvt øre næste gang. Det kan du hele tiden at sige. Ej, hvor bliver jeg forresten hundesulten af at læse om alt det mad. Du skal ikke tage en lade, hva'? Værsgo. Tak. Nå, men kan du ikke se, hva'? Tak. Nå, vi må videre. Nu kommer der noget om dig.
Betjeningen var mere end perfekt. Den var henrivende, menneskelig, kvindelig og demokratisk. Hvad siger du så, hva'? Det er lige før jeg rødmer. Der er mere endnu. Der kom tre arbejdsklædte herrer lige ind fra gaden for at nyde en enkelt pilsner. Og lige ind fra gaden, hvor fanden skulle de ellers komme ind fra? Nå. Og da de kort efter går, bliver de fulgt til dørs med samme elskværdighed, som hvis det var champagne, de havde nyt. Ja, jeg må rende og sige, at du har fået taget på det, hva'? Ja, nu kan jeg se, at du rødmer, men det er der ikke noget at være flov over. Jo, der er bare det, de tre herrer. Det var Olsen, Clausen og Meyer. Nå, var det dem? Jamen, så meget desto bedre. Det var jo ikke mindst for deres skyld, at I overtog biksen, vel? Det undrer mig bare, at de gik efter en enkelt bajer. Det er jo næsten et helt verdenshistorisk øjeblik. Jeg smed dem ud. Smed dem ud? Ja, på en pæn måde selvfølgelig. Ja, der var jo ikke så mange borde, og de var reserveret alle sammen. Mhm. Ja, så. Men de tog det altså roligt? Ja. Nej. Du siger både ja og nej. Vil det sige, at jeg sådan selv kan vælge? Ja. Det vil sige nej. Jeg ved godt, der står i Bibelen, at din tale skal være ja, ja og nej, nej. Men jeg har nu altid sat pris på, at der var sådan ligesom lidt fyldeord indimellem, så man kunne orientere sig lidt. De vil ikke sætte deres ben i værtshuset i restauranten, før du kommer tilbage. Sådan ligger landet altså. Det lyder ikke så godt, hva'? Det må du tage en lille lade på. Olsen har ikke talt til mig siden. Ja, Clausen hilser ikke på mig. Maja giver sig til at feje, hver gang han ser mig. Det kan man kalde ved at affejende, hva'? Nå, men I må nu se at finde ud af det, altså, hva'? Ja, jeg kan jo ikke så godt have hånd i hanke med det, så længe jeg ligger her med fod i hanke, vel? Det er fantastisk, så vidtig man bliver her på brækkebenet. Ah, op med humøret, min pige. De dukker som nok op igen. Emma! Emma, hvor ligger det, mand? Nej, vi må altså... Ej, herregud, for vi skal bare have på 413! Emma! Emma, hvor... Nå, jamen, nå. Vi kan ikke have en med rosen! Nej, vi er for... Vi bare gør folk glade, så tag nu roligt. Nej, der er nok en lille dame, der har fået en pokker, hva'? Og fruen har fået et pipkasse i, når Clausen holdt det her. Ja, og der ligger hun jo. Emma! Ja, lad mig. Emma, modtag vores hjerteligste hyldest og deltagelse. Nej, hvor lukker. Ja, det er blomsterne. Jeg må hellere sige, at kom hjem. Nej, bliv nu lidt, hva'? Ja, nu skal vi have ligesom i gamle dage for en lille uge siden. Så lad nu mig, bare du sørger for bajerne, ikke? Og vi må huske lyset. Det er så stemningsfuldt. Min gamle mor elskede levende lys. Ja, så kom nu med bajerne. Nej, vi må tænke på de andre patienter. Ja, dem har vi sgu da tænkt på. Der er også bajer til dem. Ingen staldsteder. Hør, tænk med selv. Nej. Nå, jamen så er det din, Emma. Hvad skulle vi gøre uden dig? Nej, jeg er helt rørt. Ja, nu skal vi have lidt musik. Musik? Nej, vi skal sgu have en sang. Ja, sang. Nej, hør nu. I den store tavse nat står jeg her ved skibets rand under himlens stjerne her ene og forladt. Hils fra mig derhjemme, hils min far og mor, hils de grønne bøge, hils den blanke fjord. Hvis vi havde vinger, fløj vi hjem til dig, til de lyse nætter, hils den, hils fra mig. Bravo! Kan I den her? I en seng på hospitalet. Jo, et øjeblik, fru, det er din Maja. Giv den, du. I en seng. Hvad foregår her? Vi underholder patienterne. Jeg må præsentere trioen, ham, dig og mig. Besøgstiden er forbi. Nej, vi har krav på 10 minutter endnu. Vi har udsendt af foreningen til patienters fremme. Kan vi så komme ud? Ja, det kan vi. Men det kan de sgu ikke. Den er mægtig, Olsen. Bare gå til. Nej. Jeg skulle hellere gå uden ballade. Vi skulle gerne kunne komme her i fremtiden. I fremtiden? Ja, vi har tænkt at komme hver der og give et lille nummer. Indtil Emma der kommer på benen igen.
Sig mig, er de herrer deres bekendte? Ja. Det tror jeg nok svært, jeg tør antyde. Jeg har kendt dem lige siden de var ædru. Jamen, de må da være klar over, at vi ikke kan tolerere, ja, at der pludselig kommer folk og bryder den ordner jeg, den ordner jeg. Hør nu her, drenge. Altså, først modtag min dybfølte tak for jeres fortræffelige præstation. Men for fremtiden, der må jeg altså holde jer herfra. Lige meget, hvor meget det sker med hjertet. Allerhøjst komme enkeltvis og uden klapbord. Der havde vi ej længere blivende sted. Til gengæld så vil Olsens kone sørge for, at jeres stambord er reserveret til jer altid. Vi sætter ikke vores ben der så længe. Og så må I drikke lige hvad I vil på husets regning. A la maison, som man siger. Indtil jeg får gipsen sparket af mig. Det var ædelt, det var kongeligt og stort. Gud velsigne dig, Emma. Skulle en modstræbende lade sig overtale? Godt, vi klapper i og går hen med det samme. Tak for i dag alle sammen. Tak for det. Kom så. Så går de gamle hjem, så går de gamle hjem, så går